far her. Ja, men det er for langt ude. Det er for langt ude, ikke også? Det kan I. Ja, men det er lige meget, det er en, den kan tåle det. Så bliver den bare, så bliver den bare vasket lidt. Så bliver den jo bare vasket lidt. Wow.